Ja, vi snakker med Tatjana Bennesen fra Slagelse FH. Vi har lige spillet ud og gjort mod Skive 21-21. Hvad vil du sige til den her kamp? Jeg synes, vi fighter helt vildt i den her leg. Jeg synes faktisk, vi fortjener de to point. Men om vil jeg sige, at vi brænder også alt for meget til, at vi kan få to point med herfra. Så det er helt klart vores egen skyld, at vi ikke har to point. Men vi skal samtidig være glade for det ene for. Ja, og ja, før kampen, I har trænet fuldstændig på den her kamp hele ugen. Hvad er det, der går galt i kampen? Jeg ved ikke, om der er noget, der går galt. Altså, jeg synes ikke, de kommer med noget, som vi ikke har forberedt. Så det er bare, at vi rammer en dårlig dag, hvor der ikke er nogen, der sådan... altså, der er ikke en, der tager bolden i hånden og kan smække den ind i dag. Det er jo måske noget af det, vi har lidt på en gang imellem. Så det kollektive spil, det er jo også det, vi skal vende på. Det fungerer måske ikke optimalt i dag. Så vi må også ind i den anden hånd, og så videre i næste uge. Ja, og netop næste kamp, det er Silkeborg. Hvordan ser I frem mod det? Vi glæder os helt vildt. Det er jo en 4-pointskamp, og det er jo altid spændende at komme til Jylland en hverdagsaften. Og sidst vi var derovre, der var det jo en fantastisk kamp. Altså, det kan vi stadig godt huske, men må sige, der er løbet meget vand gennem ugen siden. Og både os og Silkeborg er blevet bedre og har fået styr på nogle flere ting. Så det bliver en spændende kamp, glæder os til. Ja, jeg vil sige mange tak. Det var så lidt.